Hej og velkommen til en kort video omkring et nyt punkt i Photoshop, hvor man kan fjerne restriktioner i vinduer. Det kan man også bruge et polfilter til, men når man nu ikke har fået polfilter med, eller kommer hjem med nogle billeder med refleksioner, så er det fantastisk smart, at man kan gøre det her. Da jeg skulle lave den her video, så ledte jeg efter nogle billeder med refleksioner, og dem har jeg ikke så mange af, og det hænger nok sammen med, at hvis man har haft de billeder, så smider man dem ud, fordi man ikke tænker, at de kan bruges til noget som helst. Men det kan man altså fremadrettet, så hvis du står et sted, hvor du skal fotografere gennem glas for eksempel, og du får refleksioner, så er der en mulighed for det. Det kræver den nyeste version af Photoshop, så du skal lige sørge for at være opdateret, hvis ikke du er det. Og så kræver det en lille finte, fordi den ligger ikke direkte i Photoshop, som jeg har åbnet her, men den ligger i Camera Raw. Og Camera Raw, den åbnes jo, når du åbner et RAW-billede direkte fra Photoshop, altså ikke via Lightroom, men direkte fra Photoshop, som jeg vil gøre det her. Det her, det er Photoshop. Jeg maksimerer lige en gang, så vi får fuld skærm sådan der. Jeg går på File og Open og åbner et eller andet tilfældigt RAW-billede her, som vi så lige skal bruge lidt. Sådan der. Og når jeg gør det, så åbner den Camera Raw. I kan se, der står Camera Raw heroppe, og version 17.1, det skal også være den nyeste. For at man kan finde den her nye ting, så skal man lave en lille finte. Man skal op og finde det tandhjul, der ligger heroppe. Klik på det. Og herude i venstre side skal man ned og finde den, der hedder Technology Previews. Der. Og sætte kryds eller flueben, som jeg har gjort her, og så klikke OK. Og det her viser jo lidt, at det er et testområde for Camera Raw, og dermed nok også et testområde for, hvad vi kan forvente vil ligge i Lightroom senere. Hvis man gør det her, så får man pludselig også adgang til at kunne udvide billeder i Camera Raw. Det er jo en funktion, der allerede ligger i Photoshop, så det er jo ikke så relevant i forhold til Photoshop, men det er relevant i forhold til Lightroom. Klik OK på det her, så skal du lukke Camera Raw, og så næste gang du starter op, det kan også være, at du skal åbne Photoshop, det kan jeg ikke helt huske, men altså luk lige den, så er du helt sikker. Næste gang du så åbner et RAW-billede direkte, så skulle den altså være klar. Hvis jeg åbner her, og markerer de billeder, som jeg vil bruge til den her lille video, og de åbner her med en ganske masse refleksioner i. I kan se, det her tog jeg i formiddags ud fra mit kontor, og I kan se, at der er vældig mange refleksioner i det. Funktionen ligger oppe under Remove-værktøjet, der ligger her. I kan se, det minder jo grandgiveligt om Lightroom, og hvis jeg klikker den, så er der også de sædvanlige Lightroom-ikoner her, og som jeg også kender fra Photoshop. Og hernede ligger der så Distraction, Removal og Reflections. Så man kan forestille sig, at der måske kommer mere hernede af. Men prøv at trykke på den gang. Og så bruger den noget tid på at regne, og nogle steder virker den rigtig godt, andre steder virker den mindre godt. Jeg flytter lige mig lidt der engang. Sådan der. Den bruger formentlig noget AI, og den bruger noget, prøv at kigge lidt på, hvordan ser forgrunden ud i forhold til baggrunden, og så kommer den med et resultat, som i det her tilfælde formentlig vil være ret godt. Bingo. Det er blevet lidt mørkt, men der er nærmest ikke en refleksion tilbage, i hvert fald ikke i det vindue, jeg kigger ud i her. Så der er måske lidt herover, men det er jo på til den svage side. Hvis jeg lige tænder og slukker lidt for det herude, så kan I prøve at se før og efter. Den gør det altså rigtig godt. Hvis jeg tager et billede som det her, prøv en gang at klikke på den også. Skal den selvfølgelig også bruge lidt tid på at regne der, men i forhold til at fjerne de her elementer, går det godt. I kan se, at der er en meget rodet baggrund, men fordi der er noget kontrast mellem det, der er reflekteret her og baggrunden, så kommer det faktisk også i den her situation til at virke relativt godt. Der er lidt tilbage hernede, men det er ikke andet, end man kan fjerne det med noget Remove Tool bagefter. Det er en klar forbedring. Der er noget tilbage herover, og det kunne man altså ikke få med i første omgang, men det er trods alt et langt bedre resultat end et billede, der ellers skulle være kasseret. Lad os prøve den her en gang. Den går også meget godt. Tryk Reflections, og I kan se, det er altså et spejlbillede af en refleksion af en vindueskarm, der ligger ret lys her, reflekteret ud. Og der er noget refleksion af nogle blomster her, og i det hele taget mælkehvidt i det meste af det her billede, så det fungerer ikke særlig godt. Men pludselig bliver den altså fjernet blomsten, og den har fjernet det meste. Der er lidt her, der ikke er væk. Det skulle man så ind og fjerne med noget almindeligt remove-værktøj. Der er noget heroppe, men stadigvæk, hvis vi ser et før- og efterbillede, så er det virkelig noget, der vil noget. Hvis vi prøver at tage et billede som den der, så er det et af de områder, hvor den ikke fungerer særlig godt. Jeg kan prøve at holde øje med det blå område her, som er refleks af basen her. Og jeg tænker, det er fordi, der er så rodet en baggrund, og det her også rodet. Det er simpelthen svært ved at skelne, hvad der er en del af det oprindelige billede, og hvad der er mønstret på den her. Så når den er færdig, kan I faktisk nærmest ikke se nogen ændring. Jeg tænder og slukker der,
og det er nærmest ligegyldigt, hvad der er af ændring. Jeg må prøve på det samme mønster herover, den samme type mønster, som går igen, men fordi bilruden er meget mere ensartet, og det er meget mere ensartet hernede, og der er noget ensartet hernede, tror jeg i hvert fald, jeg ved jo ikke, hvordan den er bygget, så giver det et langt bedre resultat end det forrige billede. Så der er altså ikke nogen garanti for, om det her det virker, men jeg vil sige, at de resultater, jeg har prøvet indtil videre, er ret overbevisende. Prøv at se her. Det bliver noget mørkere, men det kan man jo så regulere bagefter med noget tonekontrol osv. De eneste ting, der er omkring ulempe ved det her nu, det er, at det er som sagt kun i Camera Raw. Det kommer formentlig i Lightroom på et tidspunkt, kunne jeg forestille mig. Og så virker det kun med RAW-filer, ikke TIFF-filer, ikke PSD-filer, ikke JPG-filer eller noget andet. Kun med originale RAW-filer fra dit kamera. Så hvis du har problemer med at gøre det, så kunne det være, fordi du har brugt et forkert film. Jeg håber, du kunne bruge det her til noget. Som sagt er det en Photoshop-ting, du skal have installeret den nyeste version. Giv lige videoen et like, hvis du kan lide den, og tryk meget gerne abonner. Og gå endelig ind og meld dig ind i min gruppe med workshops, hvor jeg bringer nogle flere af de her videoer, hvis du kan bruge det til noget. Håber at se dig igen. Hej igen.